Hvad vil du så bruge? Rød nu, eller? Ja, nu skifter jeg lidt imellem. Men det er også vigtigt, at den ikke bliver for rød, altså. Mm. Men det er også... Der er nogle steder, hvor du godt kunne tåle at få noget gul op, ikke? Ja. I virkeligheden kunne du godt give den et ordentligt lag gul nu, måske. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, det må du vurdere. Prøv lige en gang at se, hvordan det ser ud, før du gør det der. Nej, det skal tørres mere ud. Ellers kommer der ikke nok spil i det. Ellers bliver det for meget spray. Altså for meget støv. For støvet. Se, det ser godt ud. Ej, Hvad så? Det ser Kan du lige rejse dig og sætte den op i hjørnet deroppe? Det er helt frit hernede. Ja, men det er lige meget. Det er heroppe. Det er kun heroppe, du maler. Det er lukket helt til. Jeg giver den lidt mere gul. Inden du trækker det ud, vil du så ikke godt lige Jeg trækker ikke mere ud nu. Prøv lige at holde det op og lad os se, hvordan det ser ud, når du har. Den er stadig meget rød. Men det kan være, det forandrer sig lidt noget. Så er spørgsmålet, om du skal give den sort, eller du skal give den, om du skal give den hvid.